bare 9 år siden. Hvad helvede er det nu? Mit navn det er Jakob Jørgensen. Jeg er 29 år gammel og til daglig driver mit restaurant Feed Bistro i København. Min helt store drøm har altid været at rejse til et andet land med en helt anden kultur og prøve at forstå den igennem madlavning. Derfor er jeg taget til min absolutte yndlingsdestination i verden, nemlig Thailand. Det her bliver en tur, hvor I kommer til at se mig langt ude fra min comfort zone. Vi skal møde alt fra de lokale street food helte til dem, der har prøvet at sætte fine dining på det asiatiske madkort. Vi skal op og vandre i den nordthailandske jungle. Vi skal spise på toppen af Bangkok, og vi skal prøve vanvittige ting, jeg aldrig nogensinde i min vildeste fantasi havde drømt om. Jeg har glædet mig helt vildt til at tage jer med til Thailand. Velkommen til Jakob i Thailand. Goddag og velkommen til dagens afsnit. Jeg har været i Thailand rigtig, rigtig mange gange, men i dag, der skal jeg altså være verdens største turist og vise alle the do's and the don'ts i Thailand. Vi har taget en longtailbåd ud fra Patongs kyst. Vi skal over til en fantastisk lille Rasta Reggae-strand. En af mine yndlingsstrande på hele Phuket. Kata Beach hedder det. Der skal vi være og hygge os og spise og have en fantastisk dag. Og når solen går ned, der tager vi altså tilbage til Patong. Vi skal springe i samtlige turistfælder, og så skal den have en over nakken. Muligvis indtil solen den går op igen på Bangla Road. I intet mindre end Thailands Las Vegas, Patong Beach. Velkommen til. Okay, nu havde jeg glædet mig ekstremt meget til at komme tilbage til Kata Beach. Det var, jeg tror, 10-11 år siden, jeg var her sidst. Og det her, det er en af de store problemer i Thailand, hvis man ikke vil på fuld turistferie. Da jeg kom her for en 10-11 år siden, der var en tiendedel af, hvad der er mennesker nu. Det er godt nok fucked up, og det er netop også derfor, vi ikke med familien har været på Phuket de sidste 10 år. Fordi vi netop har fundet nogle af de mindre øer, hvor der ikke er helt så turistet som Koh Lanta og så videre. Men altså, hvad fanden, hvor er vi her? Og jeg havde lovet jer derude, at jeg skulle være kæmpe turist i dag, så det er bare om at give den fuld skrald. Så lad os se, om vi kan slå os ned, hvis der er det eneste bar et sted på stranden. Barer, restauranter, helt lorten lå herude i strandkanten, som er taget med fødderne i sandet. Nu er det hele blevet rykket ind til byen, så der er plads til flere solstole hernede. Det er sgu lidt fæsent. Nå, nu skal vi have ja-hatten på, så skal vi ned på Boathouse. God mad, det kan man trods alt stadig få, og vi sidder helt fantastisk her. Nu er der kæmpe ja-hat på, og nu skal I bare se her. Det her, det er et rigtig klassisk spisekort i Thailand, og nu får du lige en lille guide til, hvordan du skal gå igennem det. Her, der er der simpelthen hele 191 retter. Og mange af retterne kan du både vælge med kylling, svin, fisk, så videre, så videre. Men det, man simpelthen gør, det er, at man holder sig rigtig langt væk fra European food. Det er ikke noget, de kan finde ud af at lave, men rigtig meget af det. Det er måske ikke noget, der bliver bestilt særlig ofte. Så bestiller du en Gordon Bleu hernede, så er du nok den eneste den måned, der bestiller den, så er den nok ikke helt frisk. Holder til thai-maden. Her har vi købt et par forskellige snacks. Og så går vi altså ombord på thai-kort og skal bestille lidt mere lige om lidt. Når man kan se, at der er så mange turister, så skruer de altså også priserne op. Så sådan en omgang satay her, det er altså 30 kroner. Sådan en her, 15 kroner. Og forårsrullerne koster 26 kroner. Det her det er noget, man sikkert kan spise alle steder. Og det er kylling eller svin, som jeg har bestilt det med. Men chicken satay, det er det mest normale, men det er det svinekød. Døbe i peanut sauce, og der er en lille marinade på det. Mm. Og så er det bare fucking mørt. Det smager bare godt. Men godt hvidløgsbrød. Jeg kan altså godt lide at putte det salt på og noget. Det ved man, hvad er. Men de sparer ikke på hvidløg og noget. Det kan jeg rigtig godt lide. Og forårsrullerne. Det er bare vegetarudgaven. Med kål. Med glasnudler. Der er enten sursød, eller så er der deres gode Maggi sojasauce hernede. De svæver meget til Maggi, og ikke til Kikkoman her. Mm. Ej, det bliver en god frokost, det her. Lad os få kigget på, hvad vi skal bestille. Kata skulle egentlig være et af de mest rolige steder på øen. Og Phuket tror jeg simpelthen bare er blevet Asiens Mallorca. Det vælter med mennesker dernede. Der er jo stadigvæk super, super flot. Så vil du have fest og farver, Costa del Sol stemning og en skide fed ferie, så tror jeg stadig sagtens, du kan tage til Phuket. Men jeg har lige været 3 uger afsted med familien. Og her vil jeg lige komme med nogle anbefalinger. Vores go-to-sted de sidste mange år, det har været Koh Lanta. Der ligger der rigtig, rigtig mange gode strande. Koh Lanta er, hvad Phuket var for 15 år siden. Og det samme er sådan et sted som Phi Phi, som er en ø, som rigtig mange kender derhjemme, og også rigtig mange rejser til. Og den er simpelthen blevet så overcrowded, at det gør helt ondt. Du kan nærmest ikke rende rundt uden at gå i godsgang, fordi det er en så lille ø med så mange mennesker på. Men det nye Phi Phi,
som jeg var på første gang for 10 år siden, der hedder Kolibe. Det er også en rigtig varm anbefaling. Der får du bouncystrande, du kan trække dig lidt. Der er ikke helt så mange mennesker. Det her, det er en tom yam gung. Gung, det betyder rejer. Og den her, den kostede 150 baht. Det er altså 30 kroner. Jeg vil tro, et hvert andet lokalt sted, der koster den samme som en pad thai. Altså helt normale nudler med rejer eller med kylling. Det plejer at ligge på de der 80 baht, som er 16 kroner. Og så er det bare sådan en helt fantastisk suppe. Og det er med tigerrejer, kokosmælk, masser af syre fra lime. Så er der kefir limeblade her, og rigtig meget lemongrass. Men man skal altså være rimelig tålmodig, når man spiser sådan en her, for der er rigtig mange ting, som dem her for eksempel, som man ikke kan spise. Så man skal sidde og sortere lidt igennem, men det er rigtig hyggeligt, når man har god tid. Smager det bare fantastisk. Så det er god ris til. Jeg har altså lovet Marco Manager derovre, som jeg har hjulpet med at planlægge turen her med, at vi skulle have den perfekte sunset med fødderne i sandet og reggae musik i baggrund og det hele. Og så har jeg trukket ham ned til det her turisthelvede. Så jeg har fundet noget på Maps, et sted jeg var for 15-18 år siden. Så syd man overhovedet kan komme fra Patong og turisthelvede og Costa del Sol her. Og der ligger en lille bitte reggae bar. Jeg tror stadig den ligger der. Og det er jeg sikker på, at vi kan få dernede. Så lad os komme ud i en tuk-tuk. Ham vores chauffør, han stod og røg en joint lige da vi kom over. Så smed han lige. Ja, det er fucking Thailand. Det var simpelthen årets skuffelse, det her. Altså, det er helt fucked. Det er så lang tid siden, jeg har været her, men det er bare, der er blevet bygget bare en gigantisk by op, og altså tre gange så mange hoteller og sådan noget. Selvfølgelig skal der være plads til alle. Jeg kan godt forstå, at Thailand, de vil gerne tjene flere penge. Turismen, det er deres guldæg, det er det, de tjener de fleste penge. Men sidste skud i bøssen, inden solen går ned. Ravai Reggae Bar. No, we're kissing. It does taste like shit. Is that one? Det er en lortetur, jeg får os ud på det her, prøv at se. Det er den der bar derinde. Altså, jeg googlede, og der lå den altså i sandet. Hello, my friend. We were looking. We thought the reggae bar was on the beach. No. The cleat everywhere. No. No. Oh, okay. But we will just go see the sunset. We come back to you here. We come back, my friend. Ligesom at mig og min familie og mange vi kender, vi har sagt fuck Phuket, fordi det simpelthen er blevet overtaget af russiske og kinesiske turister, som vil bruge det som et Mallorca og bare ligger ned på solstolene. Som han forklarede at alle hans gæster. Efter corona, der er ikke særlig meget gang ind hernede, men det er jo sjovt, fordi vi kommer fra Kata Beach og Patong Beach, hvor du bliver væltet helt bagover, så mange mennesker der er. Folk er simpelthen skåret Phuket af, fordi det er blevet for turistet. Det tror jeg simpelthen. Should we go to the beach and see what's up? Lad os gå ned i stranden og se, hvad der sker. Det der, det er jo noget af det smukke i Thailand, ikke? Hvad er han? 70 år eller et eller andet? Render i hans underbukser og fanger muslinger og krabber. Her, det er her, der behøver du ikke nogen uddannelse eller noget fint eller noget som helst andet. En mand med et net, så har du et arbejde, ikke? Fucking hell. Just wanted my fucking sunset. Jeg vil bare have en fucking solnedgang. Og en kold mojito med fødderne i sandet. Nu skal vi fucking... Er der noget på min ryg her? Jeg vil bare have den fucking solnedgang, Rikke. Bare nu render vi rundt her. Og deler flydende afføring med duerne, og jeg er fuldstændig smadret. Jeg får sikkert en eller anden infektion af det her lort. Men jeg lovede noget ægte Thailand, det får I da lidt af nu. Marco, the sun is setting, let's do it. But I promised you a beach with no tourists and a sunset. Okay, vi har en anden time, indtil solen går ned. Jeg skal simpelthen have en øl nu, inden jeg begynder at græde. Vi er endt i en lille fiskervillage, men der lå også en reggae bar her. Det er bare 9 år siden. Og jeg gled i kloakvand. Og min telefon er helt svøbet ind i det. Og mit ben bløder, og min ryg gør ondt. Hvis der ikke er en lille thai-dame, der går oven på min ryg inden for 10 minutter, så... Vandmelonstolene der. Det var dem, der tilhørte reggae baren for 9 år siden. Der er nogle super fede billeder ved strandkanten på Google Maps.
Rawai Beach ligger på det allersydligste punkt af Phuket. Og år tilbage var det en bountystrand med masser af hyggelige små reggae-barer og restauranter i sandet. Men i dag er det blevet meget lokalt og er det rene fiskemarked. Oh, look at this. Og det fedeste i Thailand, det er næsten ikke at have nogen planer. Fordi du ender i et eller andet vanvittigt hver gang. Men alle de der små muslinger, som den ældre her i underbukserne distraherede mig med, så jeg faldt. Det er nok her, muslingerne ender. Og så ligger de heroppe, indtil der kommer nogle restauranter, der køber dem, og så bliver de spist samme dag. Og kæmpe flotte hummer. 1800 baht for sådan en kæmpe hummer der. Kæft, det er billigt. Wow, der er altså mange hummer hernede. Nede for optog på igen. Jeg er glad. Prøv lige at se, hvor mange tusind kroners hummer, der ligger hernede. Holy shit. Prøv lige at se, hvor stor den er. Det er den største hummer, jeg nogensinde har set. Den her lille provins Rawai, som vi er i nu. De er kendt for deres fiskemarked, ikke deres reggae-bar. Har vi nu fundet ud af. Nå, mit humør lige siden bådturen, det er sådan gået lidt nedad. Skuffelser. Smerte over det hele. Ingen reggae-bar, men det her, det gjorde mig faktisk lidt glad. Så jeg håber, det er det starten på lidt optur nu. Lidt tjek den der musling der. What is that? A snail? Coconut snail. Vi har stadig en time og 20 minutter, inden solen går ned. Jeg er simpelthen nødt til at smage noget af det her lokale fisk. Det ser helt fantastisk ud. Så lad os finde et spot der lige op over, hvor jeg skred før. Jeg er syltet ind i pis og lort. Fra top til tå. Min ryg gør ondt. Jeg bløder ned ad benet. Stor chance for, at der går infektion i det. Jeg har ikke fået nogen massage. Jeg har ikke hørt én reggae-sang. Og kraftedeme for, at det ikke også kan være løg, så går solen ned på den anden side. Åh, hvor er det dårligt. Nu skal vi altså have noget selvforkælelse. Nu vil jeg have den største hummer, jeg kan finde, og en kold flaske hvidvin. Og så må vi lige regroup den her dag her. I come with a live lobster and I give it to you. Nu står det på hummer og hvidvin. Og hummeren, der havde de kun over på et halvt kilo her. Så de sagde, du bare smut ned med dig og køb en ned ad gaden, så laver vi den for dig. Så nu skal vi ned og finde et ordentligt motherfucker af en lobster. Hello, my friend. How much this lobster? This size? This size? Halvanden kilo. Så er der et stykke gigalobster her. Nu smiler vi lidt igen, ikke? Nede på restauranten, så laver de det fandme frisk mad, det her. Undskyld, jeg lige afbryder kort. Jeg sidder midt i aftensmaden på et vanvittigt marked heroppe i Nordthailand. Jeg vil bare sige skål og tusind tak, fordi du gider følge med. Hvis du ikke gør det allerede, så må du meget gerne subscribe på kanalen. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Jeg hopper lige i vinbutikken. Hop du ind og se den hummer blive lavet. Får altså ikke mere frisk fisk end det her. Vi går selv ned og vælger den levende hummer. Hummeren er lige kommet ind, og de gør det meget, meget simpelt. Kniv igennem hovedet for at dræbe dem. Derefter flækker den over på midten, pensler den med en masse hvidløgssmør og så bare ind i grillen. Og man skal altså ikke være så bange for mad på alle de her markeder, om det er fisk eller om det er andre råvarer. Fordi i Thailand, der er de vant til at arbejde med ikke at have køleplads. Så alt det går simpelthen så stærkt fra dyret, det er friskt og levende, til det bliver tilberedt på et gademarked. Nu er far glad her. Hvad helvede er det nu? Nu er jeg sur igen. Det er alt, der går galt i dag. Nu har jeg brugt det her rundt hele dagen. Og lige verdens største fucking retard med det her. Det eneste, jeg egentlig skulle, det var at bestille en flaske bobler. En flaske Prosecco. Så er det et eller andet skide dyrt røv. PCR med 7,5% deroppe. Hummeren ser til gengæld fuldstændig hjernet ud, så det vil jeg glæde mig til at smage. Jeg har kun taget forkert beslutninger i dag, men den her hummer, det er simpelthen den første rigtige beslutning, jeg har taget i dag. Den her lille base, den svømmer rundt og var glad og levende for, ja, 10-12 minutter siden. Nu ligger den her svøbt ind i smør og hvidløg. Det bliver altså godt, det her. En halv hummerhale her. Yes. Den er dårlig. Og den her flaske, den kostede 1600 baht. Nå, nu skal jeg fejre noget hummer her. Den er tilberedt fuldstændig til perfektion. Det falder fuldstændig fra hinanden, det her.
Jeg vil faktisk nu sige, at det er den første gode sådan lokalturistede ting, vi har gjort, siden jeg ankom. Det her, det kan jeg anbefale hver turist på Phuket. Kom væk fra turisthelvede. Kom ned på det her fantastiske fiskemarked. Vi anede ikke, det lå her. Jeg fandt mere orden. Åh, det var trods alt lidt positivt. Kæft, jeg er træt af at være rundt på den her liggemåtte. Nu må vi simpelthen lige op til ham, Leo eller Loa, eller hvad fanden han hed. Og lige få en shoes, og lige høre lidt stille musik. Få en øl, og så må vi simpelthen se den solnedgang. Vi har 20 minutter, så lad os se at komme derned af. We need beer! I can see the sunset. Yeah. Vi vil gerne undskylde til jer derude. Beautiful sunset. Det her, det er fucking beton. Hele Thailand's Las Vegas. Der stinker af weed. Du kan komme til pingpong show. Du kan købe prostitueret. Du kan drikke dig pissehammerne fuld. Det her, det er nogen strøm. Ikke alles. Nu har vi været i Patong i det vores tredje aften her, og vi har været rimelig godt kørende. Men noget af det, jeg er ret imponeret over, det er, at der er tonsvis af russere, kinesere, skandinavier, amerikanere. Der er rigtig mange fra Mellemøsten, også muslimer, alle mulige forskellige trosretninger. Alle mulige mennesker, der allerede er i krig og alt muligt andet. Men hernede, jeg har ikke set nogen så meget som give en hård skulder eller noget som helst andet. Det er vildt, hvordan de kan samle så mange pattestive mennesker. Og alligevel så spiller lortet, altså. Det er sgu imponerende. Så har vi endelig fundet den fucking reggae bar. Oh, that is the reggae bar. That is the reggae bar. Det er mærkeligt, at de ikke spiller reggae musikker, men det er jo... Jeg giver op. Lad os så begynde at få en drink. Where is this from? Denmark! Denmark! Welcome, welcome! Ej, der er også dansker der! Tillykke! Hej! Ja, lige over! Det var simpelthen her aften, den peakede. Alt er gået galt i dag. Og vi er ikke nået til Bangla Road endnu, men endelig toppede det. Men nu skal vi på Bangla, og vi skal ned og have noget mad først. They wanted reggae music, and they also know all reggae music. Yeah. Okay. Skal vi ikke spise? Jo. Ja. I love the ADHD, like, very romantic thing. It's a small town girl. They definitely think it's a gay bro. Yeah, it's a selfish drive. En russisk sønde kærligheds. Ja. One of each. Vi har droppet aftensmaden, fordi vi netop var ind på reggae bar nummer 2. Og nu var der en af hver rulle her. One banana? No, you get banana and Nutella. Only okay, one. Okay, hold on. Jeg skal ikke have noget. Vi skal bare smage. Vi skal bare smage? Because... Look at this technique. It's a very nice technique. Ej, det er godt. Ej, har du stadig min lyd på, Mads? Satans. Kom kun kap. Så går vi lige ned et eller andet sted lige og spiser det. I'm just waiting for the Nutella. Are you kind of Nutella one as well? Yeah, we try both. Yeah, but there's Nutella in this. No. This was only banana. Ah, this condensed coconut milk. It's so fucking good. We never use it in Denmark. Like, taste that shit. It's so fucking good. And then the crispiness, sweet banana inside. That's fucking warm. Fucking warm. Michael almost had half of your pancake now.
Skidt ud. Og det bliver en lidt vanvittig video nu, men... Jeg har bestilt en af hver, og vi har fået alt i samme kasse, så jeg kan simpelthen ikke svare dig på, hvad jeg... Og det er så stupid. This is my guide to it. This is the biggest tourist shit. Jeg har fået 6 forskellige forårsruller. Okay. Må jeg ikke bare spise i fucking forårsrulle? Jeg er ligeglad, om der er skink eller der er tus eller en, der er soja. Ja. It's like eating like an Italian like ricotta cannelloni or something like that. What the fuck? Corn and cheese. I think it's fucking pork rolls. No. Spork. Så er det rygedokumentar, det her. Tandoori chicken. Ja. Så er det bare en for. Jeg tager ikke ansvar for det der. Jeg skal ikke have mere. Jeg tror, vi skal ud og smage en delikatesse, der hedder balutæg. Det er det rigtige natmarked. Skal vi lige sætte os lige og få en bajer? Lige